Hvad betyder Miss Ingrid for mig? Jeg tror i bund og grund, at alle små drenge og piger drømmer om at blive prinsesser. Og det er jo i virkeligheden det, som Miss Ingrid står for. Da jeg blev nomineret, det var et stort øjeblik. Altså, jeg var helt overvældet. Altså, jeg ville lyve, hvis jeg ikke sagde, at jeg håbede lidt på det, men jeg var slet ikke forberedt. Mit hjerte var fyldt med jubel. Ja, men jeg tror ikke, jeg ville kunne have gjort det uden mine piger. Der er mange indflydelsesrige kvinder, som jeg ser op til. Altså, Oprah, Beyoncé, Dronning Margrethe, Marilyn Monroe, Kim Kardashian. Hvad er det efter Miss Ingrid? Jeg tror, jeg vil sigte højt. Sådan den første kvindelige statsminister eller sådan noget, ikke? Helle hvem?